sgu ikke. Men vi har rodet os ud i, altså. Okay, we have to be together, all of us. Yeah. What's that? Wow, jeg bliver ikke bange. Jeg ved, jeg bliver bange, men jeg har taget sådan en voksen blæ på. Okay. Oh, fuck, har jeg tilmeldt mig? We can't get out. Go for it! Stay the school! Nej, det er så dead pig. Nej, nej, bro. Kig, det ligner en rigtig mand. Gå! Det er derfor, jeg hader vasketøj. Nu tisser jeg lidt i bukser. Det er skidt! Oh my god! Jeg skal aldrig nogensinde derinde igen, det er helt sikkert.